10 solråd, der gør dig og dit barn sikker i solen. Undgå at opholde dig i solen og søg skygge, når solen er stærkest og UV-strålingen er størst. Det er typisk mellem kl. 12 og 15. 2. Brug solcreme og brug det i rigelige mængder. Påfører du ikke cremen hyppigt nok eller i den rette mængde, så giver det en falsk tryghed. 3. Brug UV-tøj, solhatte med bred skygge og beskyttelse af nakken, samt solbriller med 100% UV-beskyttelse. Der, hvor tekstilerne ikke dækker, brug solcreme. 4. Vær opmærksom på, at UV-tøjet som minimum er certificeret efter AS/NZS 4399/1996, eller endnu bedre, er certificeret efter UV-standard 801. 5. Vær særligt opmærksom, når du opholder dig ved vandet. Refleksionen af solstråler gør UV-stråling endnu højere. 6. Tjek UV-indekset på DMI, inden du solbader. På den måde kan du være proaktiv med, hvor meget solbeskyttelse du behøver, og hvor lang tid du bør opholde dig i solen. 7. Skal du udenlands og holde ferie, så hold øje med UV-indekset i det land, du besøger. UV-strålingen bliver generelt væsentligt højere, jo tættere du kommer på ækvator. 8. Bliver huden rød, er du allerede blevet forbrændt. Søg skygge og brug masser af aftersun. Undgå solen de næste dage og beskyt det område særligt, du får brændt på. 9. I stedet for at dyrke solbadning, så benyt en selvbruner. De fås i dag næsten uden kemikalier, der skader huden, og kuløren er flot og gylden. 10. Nyd solen, når du dyrker den. Vi har brug for sollys, både for at bevare et lyst sind, men solen er også vigtig for vores produktion af blandt andet D-vitamin. Ved brug af solcreme er det under 10%, der bruger den anbefalede mængde. Nemlig en barnehåndfuld til et barn og en voksenhåndfuld til en voksen person. Vælg UV-tøj, der er certificeret efter UV-standard 801. Denne standard fordrer, at tøjet også testes, når det er vådt, slidt og stoffet strækkes. Pas især på dine øjne. For meget UV-stråling i øjnene kan medføre grå stær, og mange af de solbriller, man kan købe af gadesælgere og lignende, giver ingen eller meget ringe UV-beskyttelse. Køb også dit UV-tøj, inden du tager afsted. Du kan ikke være sikker på, at det du kan købe på feriedestinationen beskytter i tilstrækkelig grad. Vær et godt eksempel overfor dine børn. De gør ikke som du siger, men som du gør, også når de bliver ældre.